I over 1000 år udgjorde araberne langt hovedparten af Palæstinas befolkning. I år 1900 var der kun 20.000 jøder i området mod over 500.000 arabere. Til gengæld levede de sammen i fred og fordragelighed. Omkring århundredeskiftet udkrystalliseredes en drøm om en jødisk nationalstat, og den skulle ligge i Palæstina. Det internationale vestlige samfund sanktionerede, og velhavende jøder stillede midler til rådighed for opkøb af jord. Da Hitler overtog magten i Tyskland, blev et af de mest dystre kapitler i menneskehedens historie skrevet af det nazistiske regime. Et helt folk måtte bøde for en psykopatisk ideologi, opretholdt med ufattelig magtsyge og dekadence. Da koncentrationslejrenes rædsler kom for dagens lys efter krigen, var verden i chok. En skelsættende dokumentation af, hvor tæt på overfladen den sataniske svinehund befinder sig. Immigrationen fra Europa tog nu fart. I tiden før, under og efter 2. verdenskrig strømmede 10.000vis af jøder til det forjættede land. Også fra Asien og Afrika ankom jøder i en lindstrøm. En ydmyget og angrende vestlig civilisation måtte finde en måde at bede det jødiske folk om tilgivelse. I 1947 foreslog FN en deling af Palæstina, så jøderne, der på det tidspunkt udgjorde under halvdelen af befolkningen, fik tildelt 56% af landet. Den 14. maj 1948 proklamerede jøderne den israelske stat for oprettet. Samme dag erklærede de omgivende arabiske stater krig mod Israel for dette røveri af territorium. Med ufattelig grusomhed tørnede to folk mod hinanden, og her begyndte endnu et blodigt kapitel i verdenshistorien. Krigen sluttede året efter uden en egentlig sejrherre, og med FN's accept trak Israel nu statsgrænsen der, hvor fronterne var endt. Det jødiske område var herved øget fra godt halvdelen til 3/4 af Palæstina. Under krigshandlingerne var i 100.000vis af civile arabere flygtet eller fordrevet fra deres hjem. Kun 1/5 af landets oprindelige arabiske befolkning forblev inden for landets grænser. Mere end 725.000 uskyldige civile, som havde søgt ophold bag fronterne væk fra krigens rædsler, endte på den måde i nabolandene. Den nye stat Israel nægtede at lade disse mennesker vende tilbage og beslaglagde deres jord og ejendomme. Hvilken fremtid der så ventede disse flygtninge, var ikke noget, der vedkom den jødiske stat. I dag består disse lejre stadig. Teltene er blevet til huse af sten og beton. Og flygtningene er her endnu, 61 år efter krigen. Statsløse mennesker uden normale borgerrettigheder, end ikke et pas ejer de. Børnene her har boet i denne lejr i hele deres liv. Næppe ret mange af dem har rejst længere end 50 kilometer fra området. Mulighed for uddannelse eller arbejde er begrænset. Man må hudle sig gennem tilværelsen, måske som renovationsarbejder, som taxachauffør eller som småhandlende. Og lejren vokser stadig, fortrinsvis i højden, for pladsen er minimal. De landsbyer, som disse mennesker stammer fra, er nu jødiske kibbutzer eller nye bosættelser med hebraiske navne. Selv det sparsomme grundvand under Palæstinas jord er ejet af den israelske stat. Lejren her er perspektivløs opbevaring af mennesker, der er skubbet uden for det internationale samfund. Samtidig oplever indbyggerne, at verdenssamfundet har vendt dem ryggen. Ja, at en ignorering var og er løsningsmodel for mange vestligt orienterede nationer. Håbet om at vende tilbage svinder som en uvirkelig drøm, men alternativ gives ikke. Her bæres gamle Ali til graven. Født i en holden, respekteret familie, borgere i eget land. Herefter, indtil døden befriede Ali, 60 år som besiddelsesløs, retsløs, bortgemt og statsløs.
Fra denne virkelighed stammer familierne til 2 af filmens hovedpersoner. Jeg kunne sagtens personligt have været i den situation, men det er jeg ikke, fordi jeg har været heldig at komme til et rimelig velhavende land. Og derfor er jeg ikke der. Men det kunne sagtens have været mig. Jeg tror, at via spoken word, via digtning, via lyrik og teater for den sags skyld, som jeg laver meget af, der tror jeg, at man kan komme ud med rigtig mange følelser, og det tror jeg er rigtig godt for ens sjæl. Min mor, hun er dansker. Hvid dansker. Og min far, han er egypter. Og så jeg er blandet. Så jeg har familie over hele verden. I